Velkommen til Nemmere Nexus læringspakke 5. I læringspakke 5 gennemgår vi, hvornår går vi live på Nemmere Nexus, hvad betyder det at gå live, support ved og efter gå live, og hvad sker der mere. Til sidst en opsummering. Du kan vælge at se denne video, hvor jeg gennemgår præsentationen fra ende til anden, eller du kan vælge selv at læse det. Jeg gennemgår det samme som det, der står på hvert slide. Du skal afsætte maks 10 minutter til at gennemgå læringspakke 5. Hvornår går vi live på Nemmere Nexus? Det gør vi den 30. november. Nemmere Nexus er en standardiseret udgave af det Nexus, I kender i dag. Systemet er altså det samme, men der er nye ting, der er tilgængeligt, og der er ændret arbejdsgange, der bliver vores nye vaner. I har været igennem læringspakke 1, 2 og 3, og det er nu, vi skal have det i hænderne, som vi har set i læringspakkerne. Hvad betyder det at gå live? Det betyder, at der er nye funktioner tilgængelige, eksempelvis opgaver. Altså det her med at sætte en dato på, hvornår der skal følges op på eventuelt en tilstand eller en indsats, eller prik hinanden på skulderen og bede dem om at kigge på noget inde i Nexus. Det betyder også, at der er nye skemaer, der er tilgængelige og skal tages i brug. Samtidig vil der være gamle skemaer, der ikke længere kan oprettes. I stedet vil man oprette et nyt skema via plusset på overblikskasserne. Den 30. november, når nye skemaer er tilgængelige, vil I opleve, at der er nogle af de gamle skemaer, I stadig kan se. Det er fordi, det er en manuel opgave at lukke dem ned en efter en. Det bliver gjort fra den 30. november og nogle dage frem. I har måske allerede oplevet, at det nye indtagskatalog på servicelov er tilgængeligt. Det startede mandag den 23. november. Selvom vi går live, så er der ikke noget dokumentation, der forsvinder, men det kan være, at det ikke længere er synligt for jer. Nemmere Nexus betyder ændret arbejdsgange. Jeres superagenter har været i gang med at udarbejde arbejdsgangene, og det er derfor også dem, I skal spørge, hvis I har spørgsmål til arbejdsgangene, enten superagenterne eller læringsmedarbejderne. Support ved og efter gå live. Drøft altid jeres spørgsmål lokalt. Det kan være jeres læringsmedarbejdere eller superagenter ved besked. Kan de ikke svare, jamen så vil superagenterne typisk oprette en sag inde i brugerservice. Der bliver kigget på brugerservice-sager hver dag. Er der akutte spørgsmål, kan man ringe på Nexus Support-telefonen. Den er åben alle hverdage. Sker der mere bagefter? Ja, der er løbende vedligehold og opdatering af Nexus. Bliver I berørt af vedligehold eller opdateringer, så bliver I orienteret herom. I 2021 vil der fortsat være nogle kommenteringer, der skal ske i løbet af foråret. Relevante medarbejdere, som typisk er tovholdere eller superagenter, får besked og vejledning, når kommenteringer skal sættes i gang. Alle berørte medarbejdere bliver orienteret, så frem det giver ændringer i arbejdsgangen. Nexus skal hjælpe os og sikre os, at vi får dokumenteret vores arbejde på den rigtige måde, at vi får en god understøttelse af vores arbejde og vidensdeling på tværs af fagområder. Vi vil give borgeren et trygt møde med kommunen, uanset hvem de møder. Vi vil sikre en bedre overlevering mellem vores fagområder. Nemmere Nexus giver os bedre vilkår for at overholde gældende lovgivning og metode, og bedre grundlag for at kvalitetssikre vores arbejde. Den 30. november, når vi går live, så er der nye overblik og funktioner, der er tilgængelige. Der er et nyt indsatskatalog på servicelov for sundhed og ældre. I en kort periode på nogle dage vil de gamle skemaer stadig kunne ses, men de nye skal tages i brug. Nye arbejdsgange er ved at blive udarbejdet og opdateret, og jeres superagenter om læringsmedarbejdere kender til dem. I forhold til support skal I altid spørge jeres lokale netværk, men har I akutte spørgsmål, kan I ringe ind på supporttelefonen. Den er åben alle hverdage. Der vil være løbende tilpasninger af systemet, og berørte medarbejdere og fagområder vil blive orienteret, hvis de bliver berørt. Nexus bliver nemmere, når vi går live den 30. november, men selvfølgelig skal vi først lære det at kende, og det er først fra den 30. november, vi har det i hænderne, og det er først derfra, vi kan dygtiggøre os. Rigtig god fornøjelse.